Jeg hedder Michael Rose, og jeg kommer fra FMC, og vi er på besøg her på en mark ude i Vestjylland, hvor vi skal kigge lidt på noget ukrudt i vintersæd. Og når jeg kigger ned her, så kan jeg blandt andet se, at der kommer en lille storkenæb her. Jeg kan se, at der kommer noget fuglegræs herover. Og vi er nu gået videre i marken og har fundet mere af markens ukrudt. Så det, man lægger mærke til her, er både en storkenæb og en lille rød tvetand. Og videre i markens ukrudt kan vi se, at der her er pilurt. Det ligner en vejpilurt, den der. Og en af de ting, som man skal være meget opmærksom på, er jo selvfølgelig korsbomser og ukrudt, såsom spilleraps. Og der kan vi også se her i marken, at der kommer også spilleraps op her, så der har sikkert været raps på et eller andet tidspunkt her. Der står også en herovre. Og der ved vi jo, at et produkt som Express er særdeles effektivt over for at bekæmpe spilleraps. Et andet problem med ukrudt, som er meget, meget udbredt, er enårig rapgræs. Og der kan vi se, at der står en her, som er den ser ud som om den har overlevet jordbehandling og så videre. Den er i hvert fald stor og blomstrer faktisk stadigvæk. Men enårig rapgræs er jo også noget af det, vi skal holde øje med at have styr på. Men det vil bokser og difofenikan gøre en god effekt imod i den blanding, vi vælger. Herude i markkanten står der faktisk allerede lidt kamiller, som ellers godt kan være lidt sene i fremspiring, men de er kommet herude. Så det er jo også noget, man skal dække ind i sin samlede ukrudtsløsning. Den mark, vi er ude og kigge på, er den her mark her. Den er på 4,7 hektar. Og det, vi kunne se derude i marken, var jo en almindelig ukrudtsflora. Vi så nogle pilurter, vi så nogle raps, vi så nogle kamiller. Vi så noget enårig rapgræs, vi så nogle storkenæb, og vi så nogle fuglegræs. Og det var jo egentlig en almindelig blanding af almindelig tokenbladet ukrudt. Så hvis man kigger her i en af vejledningerne til, hvad man skal bruge af løsninger der, så kan man jo sige, at det er tokenbladet ukrudt, enårig rapgræs, vinaks måske, plus lidt kamille, plus lidt spilleraps. Og det vil sige en løsning med noget bokser og noget difflofenikan, og 4 gram ekspres per hektar, det vil være en rigtig god løsning. Så det vi altså skal bruge nu her, det vil være 4 gram per hektar på 4,7. Det vil sige, at vi skal ud og få vejet 18,8 gram ekspres af at bruge på marken.